Jeg vil gerne vise, hvordan man opretter et opslag her på Fluorogora via mobiltelefonen. Først skal man lige logge ind. Det gør jeg nu. Det er Thomas P. Og så skriver jeg lige min adgangskode, den får I ikke lov til at se, men den er skrevet lige om lidt. Sådan her. Og så trykker jeg login. Og så logger jeg ind. Så bruger jeg menuen heroppe til højre og går ned og kigger, hvad ligger der her. Der ligger tilføje opslag, bytte, det er det jeg gerne vil. Så trykker jeg på den. Og jeg vil gerne bytte et storkenæbsplante væk. Så jeg lige skriver lidt stork her, og så venter jeg et øjeblik. Så kommer der storkenæb op der. Og det latinske navn geranium tilføjer jeg hernede. Og jeg har en af dem, eller lad os sige, jeg har to faktisk. Der ligger to, sådan der. Og farven på den er blå på selve blomsten, så det vælger jeg her. Og det er en plante, sådan der. Og det var som sagt den, der hed Rosanne, så det skriver jeg lige under beskrivelse, så folk ved det. Sådan her. Og her kan jeg vælge, hvordan leveringen skal foregå, og man må gerne komme hen hos mig, og forsendelsen med post eller fragt er også fint. Som jeg nævnte til at starte med, så var det noget, jeg gerne vil bytte, så jeg vælger bytte her. Og her ser vi min adresse, der står her nu, fordi jeg tidligere har indtastet den, og det husker mobiltelefonen. Så vælger jeg et billede her. Man kan vælge et billede fra det, man har på telefonen, for eksempel her. Men man kan også bruge sine eksisterende billeder, som man tidligere har uploadet, og det gør jeg lige nu. Og der ligger min storkenæb et sted hernede af. Der var den. Sådan her. Hvis man ikke synes, det vender rigtigt, så kan man bruge knapperne hernede. Så vender den billedet en gang. Jeg vender lige tilbage igen. Og så trykker jeg på upload billedet her. Sådan der. Og her kan man så uploade flere billeder på samme måde. Og når man har gjort det, så kan man trykke offentliggør, og så har man lavet sit bytteopslag. Så det kan man gå ud i haven og gøre, og se hvad man har ekstra af, og få sørget for at få muligheden for at bygge nogle blomster væk.